Hey folkens, lige en hurtig note. Falkeslyd er lidt underlig i den her video. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket for det, men jeg tror, det er noget med min optagelsesprogram at gøre, så ja, det må I lige bære over med. Og ja, jeg skal nok få det fikset til næste gang. Hej alle sammen, og velkommen til en video på den her helt nye kanal. Jeg spiller i dag med min gode ven Falke. Ja, det er mig. Jeg er The Waggy Fox fra YouTube. Ja, hvis nogen af jer kender ham. Det gør I nok ikke. Men i dag der skal vi spille Rivals. Det tænker jeg det bliver fedt. Så lad os bare op ind i et spil. Så kom vi simpelthen ind. Og jeg tænker bare, at vi laver den helt klassiske Assault, Revolver, Scythe og Molotov. Oh shit, han er god med... De kører bare snart... Ja, dobbelt molo. Ej, så tager du mit kill. Ej, oh my god. Godt lavet. Ja, de bliver fuldstændig ristet, dem her. Fordi det gør vi. Må du ikke jinx den. Yes. Okay. Ham den anden, han disconnected simpelthen. Yes. Og så vinder vi nu. Ja. Jeg tror ikke, han kan tage den alene, ham der. Let's go. Sådan. Yay, det var godt. Let's go. Win. Hej alle sammen. Tusind tak, fordi I har set den her video. Håber, I kunne lide den. Ja, jeg vil virkelig gerne lave mere af det her, så hvis I kunne lide det, så husk at like og subscribe, fordi at det giver mig bare motivation til at lave endnu mere. Så ja, det vil jeg bare sige. Og husk at tjekke Falkes kanal ud, The Waggy Fox. Ja, og det var egentlig bare det. Tak fordi I har set med. Hej hej.